Det vi ser her, det er Bettina og Buster, som er ude at gå. Vi er på dag 2 ude med ham og hende sammen. Og når vi siger ham og hende, så har han også gået sammen med Bettina, og han har også gået sammen med mig. Altså Buster der. Så han har haft 3 linefører på her de her 2 dage. Det er simpelthen fordi, at det skal være vigtigt, at uanset hvem der går med hunden, så skal hunden bare sige, nå ja, men dansen er jo den samme. Altså en vals er en vals, ikke? Og en cha-cha-cha er en cha-cha-cha, uanset hvem jeg skal danse med, og hvad for en dansepartner jeg har, så er det jo stadig det samme. Og det vi kan se nu her, det er, at det handler hele tiden om, at det er, at han egentlig bare følger efter hende, og hun gør det i forskellige tempoer. Hun skruer op for tempo, og hun skruer ned for tempo. Og det er simpelthen bare for, at man er sikker på, og kan mærke, at Buster så siger, okay, så er jeg der. Altså den hund, som egentlig bare ikke er der. Altså, ind i øret, eller inde i, altså, hvis han ikke lige har et øre på os, eller han ikke lige har øjnene på os, så vil han jo ikke gå ned i tempo, når hun går ned i tempo. Og det er det, der gør forskellen på, om han er hos dig, eller han ikke er hos dig. Og der kan du se, nu jogger de lidt. Og det der, det er bare ligesom en hest i en round pain, ikke? Bortset fra, at du ikke løber sammen med hesten, men står inde på midten. Men der skal han jo egentlig, det eneste, der handler om i hele verden nu her, det er øvelse 4. Altså bare følge efter. I højt tempo, i lavt tempo, i almindeligt tempo, i jeg plejer at sige, at hun har 5 gear, ikke? Og det er jo så det, at vi skal arbejde i. Og han siger, det er jo egentlig meget hyggeligt, og så kigger han lidt på fotografen. Og har faktisk slet ikke på øje på mig, der sidder herovre. Jeg sidder herovre bagved i skyggen, bare og snakker med jer andre. Man kan selvfølgelig også se, hvad der foregår. Så knækkede hun lige i øvelsen, den der med at følge efter. Og jeg skal lige sige, nu står han og kigger, og Bettina siger ikke noget. Hun venter til, han kommer tilbage til hende, fordi så er han klar inde i hovedet. Altså han siger, hey, derude der er jagt, og jeg kan løbe efter alt muligt derude, på den anden side af det der levende hegn. Og så siger Bettina inden til ham sådan visuelt, ja, det er jeg godt klar over, skat. Når du er klar, så er han der. Kunne I se det? Altså når han kommer tilbage selv, så er han klar, rent hjernemæssigt, til at være sammen igen. Du kan jo hive og flå i ham, lige så tosset du ved. 1, det er der ingen læring i. 2, du kan kalde på ham, men det er der heller ikke den store læring i, fordi det, der sker, det er, så skal du blive ved at kalde på ham de næste 12-15 år. Og det er jo ligesom ligegyldigt. Det skal han jo finde ud af, at jamen, du kan godt få det der ude en eller anden dag, skat, på en eller anden given tidspunkt, når vi har alle de her ting. Vi skal også lave dummy med ham og alle mulige andre sjove ting og sager, ikke? Og et af hans største issues, bortset fra det, der jo slet ikke fortalt om, jo, det er jo, at han gør helvede til jo. Altså, han er jo... Han er en genbrugshund, forstået på den måde, at det er at forældrene, der har haft den her hund, og så har børnene, eller de unge mennesker, når så siger unge mennesker, så unge er det heller ikke, det er altså børn, de her unge mennesker, som er voksne, har så overtaget ham, fordi faren desværre blev syg og sådan noget. Så det er jo det, der, det er jo det, der kan ske. Og så er han så bare kommet til at blive trænet i utålmodighed, forstået på den måde, at hver gang, at man... Kom nu, så gør han. Ligesom, kom nu. Altså, og det er, som sagt, vi har kun haft ham i de 2 dage. Men vi er i gang. Så prøv at se, han er lige ved at sætte sig ned, fordi tempoet er så langsomt, at han tænker, ah, skal jeg sidde? Nå, det skulle jeg ikke. Og hun siger ikke så meget til ham. Hun klikker ham, giver ham en godbid. Nogle gange så gør hun sikkert også det, Bettina, at hun bare kæler ham hen over øret, altså venstre øre. Det er også en der. Der klikkede hun af ham, simpelthen for at fortælle, hey, du er for langt fremme, skat. Det er stadig herinde, det foregår. Så ligesom pay attention, når hun bruger det der klik, sådan et, når hun siger sådan der, så er det ligesom, kom den her vej, skat. Altså, det er indlæring. Hun er i gang med indlæring, og der er jo forskel på læring og indlæring. Indlæring, det er, når vi fortæller resultatet, og læring er, når vi spørger om resultatet. Så skal hunden så svare, ikke? Så det er jo det. Så i indlæring, som vi kalder fase 1, som den er for alle, og det er jo lige meget, hvad for nogle teknikker du bruger, så er fase 1 jo altid bare indlæring. Kan du se, at han begyndte at trække lidt ud nu og sige, nå, skal vi så noget andet? Så siger hun, nej, det skal vi ikke, skat. Du kan komme hen og sætte dig foran mig. I stedet for, igen hun venter, han kommer hen, whoop, så er han der, godt, så er hun på plads igen. Så det er egentlig meget fedt. Men der kommer til at komme mange flere videoer op af ham, det kan I også se. Så jeg vil sige, at det var bare det, nu har I hørt lidt om Buster.
Så Bettina, hun vil jo nok træne videre, og så, hvis du lige kigger herover med kameraet, så kan I andre, I kan jo, altså Bettina træner jo bare videre sammen med ham, og det var bare lige for at vise lidt om, hvad det vi går lige over på Buster. Så god træning til jer andre. I kan jo være inde i vores academy. Der ser I alle de her forskellige seksøvelser, hvordan man kommer i gang med at lave de her ting. Så der vil jeg bare sige god fornøjelse til jer, og så ses vi inde i gæstebogen. Eller ude i outer space derude. Ikke? Vi ses. Hej.